Hjertelig velkommen til Statens Museum for Kunst. Mit navn er Rasmus, og i den her lille serie af videoer vil vi gerne invitere med på kunstrejser. Herinde på museet har vi nemlig 700 års kunst, og vi kan nemlig rejse i den i nord og syd og øst og vest. Og i dag vil jeg gerne invitere med på en tur til antikkens Grækenland. Vi skal ned og kigge på en skulptur nu, som har rejst sig til fra Vestindisk Pakhus nede ved Københavns Toldbod. Der er den nemlig så daglig en del af SMK's afstøbningssamling. Diskuskasteren, som vi skal kigge på, det er måske en af de mest ikoniske skulpturer, vi har i samlingen. Og den kommer til at stå dernede med sådan sin krummede krop og spændte muskler og hånden sådan klamrende omkring den her skive. Og det er sådan øjeblikket lige før, at den spændte krop den eksploderer, og skiven den sendes afsted. Men på trods af, at kroppen den er den her sidrende energi, så fremstår den faktisk enormt roligt. Kasteren står med sådan et eftertænksomt blik, og på trods af, at han står i sådan en meget unaturlig positur, så fremstår han enormt harmonisk og smukt. Versionen, jeg står ved siden af her, er dog meget langt væk fra den ikoniske original. Originalen den blev skabt i ca. 450 år før vores tidsregning i Grækenland. Den er desværre gået tabt. Så i stedet kender vi kun skulpturen gennem romerske kopier i marmor fra det cirka andet århundrede. Den første af de her den blev udgravet i 1791, og versionen, jeg står ved siden af, er så en kopi eller en afstøbning i gips fra et tidspunkt i 1800-tallet. Ovenikøbet med hovedet vendt på forkerte vej, som et resultat af en fejlagtig restaurering af den originale. Kopier som de her, de blev uhyre populære i starten af 1800-tallet i forbindelse med oplysningstiden, sådan fornyet interesse for antikken. Afstøbninger som dem her, de blev sendt rundt i hele verden til vestens sådan yderpunkter og handelsstationer. Og det gjorde man af to årsager. Man gjorde det dels for at fremme turismen mod de oprindelige skulpturer i Spanien og Italien, simpelthen dagligdags charterdestinationer. Og så gjorde man det altså også for at presse sådan et vestligt kunstsyn eller verdenssyn ud over de her ikke-vestlige kulturer. Der gik bare ikke lang tid før den her type skulpturer de blev begyndt at blive benyttet som sådan en form for vestlig propaganda. Det blev blandt andet påvirket af en meget indflydelsesrig tysk kunsthistoriker, der hedder Johann Joachim Winckelmann. Han skrev nemlig en bog om antikkens kunst således. Hvid er den farve, der reflekterer flest af solens stråler. En smuk krop er derfor desto smukkere, jo mere hvid den er. Og det kan så godt være, at Winckelmanns idéer og tanker var nogle andre oprindeligt, men der gik desværre ikke lang tid før, at det her citat det blev forbundet med forskellige skrifter om den hvide races overherredømme. Og på den måde har man fuldstændig omvendt betydning af, hvad de her hvide skulpturer repræsenterede. For man kan sige, at hovedærnet for den her hvide gips, det var at efterligne den klassiske hvide marmorskulptur. Og derigennem altså også hvid hud. Det paradoksale i den historie er bare, at den klassiske hvide marmorskulptur aldrig var hvid, men derimod bemalet. De var simpelthen indfarvet med forskellige pigmenter, men det er altså farver, der nu er forsvundet, fordi mange af de her skulpturer har ligget begravet under jorden i mange år. På en skulptur som den her, så vil de oprindelige farver for eksempel være indlagt i håret, man vil også kunne se det i øjnene, og man kunne også forestille sig sådan fremhævelser af blodårer i sådan de svulmende muskler. Og viden om, at de her klassiske skulpturer var bemalet, det vidste man faktisk godt i tiden. Men det var noget, der blev undertrykt af både de lærde, men altså også Winckelmann selv. Og det gjorde man, fordi at betydningen af, at skulpturerne var bemalet, stemte ikke overens med det verdensbillede, de her mennesker nu besad. Fordi det i virkeligheden betød, at de her grækere og romere måske ikke havde haft så hvid hud, som man nu gik og troede. Fascinationen af de her hvide skulpturer som en form for hvidhedspropaganda, det når sådan sit højdepunkt under 2. verdenskrig. Der får Adolf Hitler nemlig transporteret en af de oprindelige romerske diskuskasser til sin kunstsamling i Berlin. Og på den måde indskrevet skulpturen i hans sådan dybt forarvelige verdenssyn. Så man kan altså sige, at skiftende betydninger og sammenhænge, det ligger ligesom i kernen af forståelsen af skulpturer som de her. Man kan ligesom tænke, at i og med, at de aldrig har været rigtige værker som så har de altid ageret repræsentanter for noget andet. Simpelthen sådan en form for tomme beholdere, som vi fylder med vores tids selvforståelse og identitet. Så vores diskuskaster her har altså rejst meget både i sted, men altså også i betydning. Fra antikkens Grækenland til Romerriget til Winckelmann i 1800-tallet
og altså nu til Vestindisk Pakhus i København. Pakhuset, der jo var omdrejningspunktet for den danske kolonitid, og samtidig vores handel med slavegjorte, kan virke som et ret problematisk sted at vælge at udstille de her hvide gipser. Men omvendt kan man altså også godt tænke Pakhusets traumatiske historie som en god anledning til at minde os om den raciale historie, som de her hvide gipser har været en del af. Og på den måde hjælpe os med at bibeholde og fremme vigtige snakker og diskussioner omkring kolonitid, omkring hvidhed, og altså særligt om racisme i dag og fremadrettet.